Hej, velkommen til, så er det blevet søndag igen. Og vi skal jo nørde og hygge med mig, som vi plejer, men fint selskab i dag er Peter Kosek, fordi at vi skal rode og lytte og sammenligne mine toppe med det Rosemont, som Peter har lavet i min gamle JMP 50 watter. Velkommen til. Sådan. Altså, jeg skal starte med at sige, at jeg er jo nok en af de mest marshaloide guitarister i København, for jeg gider ikke rigtig spille på andet. Og det gør jo det her afsnit en lille smule snævert, fordi vi kommer til at snakke om Marshall, kun Marshall og endnu mere Marshall. Og det hænger selvfølgelig sammen med, at hvad kan man sige, for jer, der følger det her program, så ved I godt, at jeg er vokset op på Angus Young og Gary Moore. Jeg er vokset op på Richard Blackmore og Van Halen. Altså, det er ligesom bare... Ikke? Der er ikke nogen af dem, der er plukket i en lille Fender-kombo, det er helt sikkert. Nej. Så, og ikke noget skidt ved det, fordi selvfølgelig har jeg et par Fender-komboer stående her i studiet, men virkeligheden er, at jeg arbejder i rock og spiller rigtig meget langhåret rockmusik, så det er... Ja. Så skal det være, jeg beklager, Peter. Jeg skal... Ja. Jeg skal love aldrig at lave det om. Men hvad hedder det? I og med, at jeg har det her studie, der hedder Medley, hvor jeg tracker rigtig meget guitar, både til mine egne ting, men også for de kunder, jeg har hernede. Og fordi vi laver så meget rock, så eksperimenterer jeg meget med The Perfect Marshall Tone. Fordi jeg synes, det er så smukt, at de stadigvæk... jeg synes sgu stadigvæk, når jeg sådan... Altså, jeg prøver mange andre sådan store brands. Der kommer jo fede ting fra Boogie og Engel, og der er tons af nye brands, der er pis godt, ikke? Men jeg ender bare altid i de der Levi's 501. Ja. Ikke? Der er et eller andet ved det der... Så er du hjemme. Så er jeg hjemme, ikke? Og ja. Så et par Converse. Så kører vi. Ja. Og så blev jeg nysgerrig, fordi at jeg fandt ud af, at hvis I har set første afsnit af Rosé-moddet, som var fra i sommer i en svedig kælder ude hos Peter, ja. Så lavede den her mexikaner et mod på en helt almindelig 70'er Marshall, som blev til The Tone of L.A. Strip. Altså hele Motley Crue, The Flipper, White Snake, den der afdeling. Den tidlig 80'er, midt 80'er lead tone, den har han sådan set opfundet, kan man sige det? Mm. Ja, han har gjort det muligt for guitaristerne, som efterlyste det her, fordi folk de sagde, jamen, der er den tone, som jeg gerne vil have, men jeg kan bare ikke få den, så hjælp mig. Og så er der han så det her gainstage, som jeg ikke ved en skid om, men det har Peter sat sig ind i. Ja. Vi fandt nogle diagrammer på nettet, og Peter han tekstede mig og sagde, jeg tror sgu, jeg har den. Ja. Kom med den, så går vi i gang. Men alt det kan I dykke ned i, hvis I klikker på det lille link, som jeg er sikker på, Pau, han allerede har smidt op i hjørnet, så kan I se Peter og jeg sidde og glo ned i en skilt ad for stærkere og tale om, hvad det er for noget. Men Peter, nu skal du høre, min... Hvad kan man sige? Grunden til, at jeg har gjort det her, er selvfølgelig, fordi jeg er lidt af en nerd, og så fordi, at jeg altid gerne vil prøve det der mod. Mm. Og de folk, jeg kender, der laver det mod der, de bor enten i Sverige, eller i England, eller i USA. Og, eller i Rødovre. Eller i... Vis det sig. Alle veje fører til Rødovre. Så Peter, han var fed at sige, det skal jeg sgu nok sætte mig ind i, det kan ikke være så svært. Mm. Jeg har den her. Ja. Og jeg vil lige sige, altså, Pau, kan man godt se mig i kameraet, selvom jeg går herud? Prøv lige at tjekke det. Ja. Ja, godt. Pau, han er tilrettelægger, fotograf og redaktør på det her program, så ham kommunikerer med en gang imellem, bare for at være sikker på, at vi er inden for rammerne af, hvad en almindelig nytårstale for eksempel vil indeholde af. Det er gas. Det her er min 1978 JMP. Fandt vi ud af det? Ja, 77-78. Som har været på bænken. Jeg købte den i Kick the Kangaroo i 2003 i en lille bitte musikforretning i Elmegade for 2500 kroner. Og... det er så en af de der amps, som hvis man bare skruer den helt op, så har den sin egen fede lyd, og det er fedt nok. Men den har bare stået på hylden i lang tid, og jeg har ligesom tænkt, det er den, vi voldtager, for der har altså været ild i den. Derfor er den for længst
Altså, den er ikke penge værd mere på den måde, for ellers vil man nok gemme en gammel 70'er top. Ja. At de årsager, men der er også blevet svejst lidt i den. Der er nogen, der har lavet et effektloop en gang, og jeg har selv fået en masterloop bygget ind på bagsiden af den, så den er allerede ødelagt, hvis man skal sige det sådan. Så vi har bare taget skridtet next level og ødelagt den til noget, der kan bruges til noget. Kan man sige det? Det kan man godt, ja. Godt. Fordi, hvis vi lige skubber lidt til unge Peter Kosik, så de to her, det er sådan set dem, jeg har indspillet de fleste plader på hernede de sidste 5 år. Det er den, der hedder 2205, fordi det er en 50 watt'er. Og den her hedder vist nok 2210. Ja. Og det er en 100 watt'er, men med en ekstra gain-kanal i. Og det her, det er sådan the tone of det der crunchy. Der er ikke særlig meget gain på den her i forhold til, hvad der er på den her. Så de har sådan set gjort et fint stykke arbejde so far. Men min drøm med det her José-projekt, det var, hvad nu, hvis den der kan blive sådan en studio-machine, der både kan cover det der og det der. Så har jeg en hylde mere fri til at få endnu en forstærker. Det er det, der min det er win-win. Min kone, hun spørger, hvad laver du på den blå avis nu? Nå, men jeg laver ikke noget for den. Ja. Nå, det I lige hørte før, det her. Det er altså rosé-svinet. Rosé-svinet. Og jeg tænker, at hvis I lige vil høre, hvad det her siger først, bare lige så I ved, hvor vi er henne, så bruger jeg min Ampeat switcher her. Vi har set den nogle gange i min søndag sessions, fordi den er ligesom headquarteret i alt det her, men den satan der, den er de her toppe connected til, og så har jeg 4 kabinetter connected rundt i midtlig, så jeg kan vælge Orange og vælge Marshall og vælge PV eller hvad jeg nu vil, alt efter hvilket cap jeg har sat til. Jeg tror simpelthen, jeg vil lade være med at sige, hvilket cap jeg har til lige nu, fordi det er meget sjovere at bare lade det stå i det uvisse. Eller så skal jeg sige det. Nej, det skal I gætte. Det er det, vi gør. Ja, ja, ja. I skal gætte. 1. Er det et Orange med Vintage 30'er i? 2. Er det et 5150 PV-kabinet? Jeg ved ikke, hvad enheder der sidder i det. 3. Er det et gammelt Marshall med greenbacks i? 4. Er det Ken Hammers Engel 4-toller cap? Hvad kan man så? Kan man så vinde noget, hvis man kan svare? Pau, har vi noget, I kan vinde? Kop. I kan vinde en kop, hvis I svarer rigtigt. Ja, ja. Det er godt. Men alle dem, der så svarer rigtigt, skal også sende dem en kop. Ja, det er det. Der kan jo godt være mere end et rigtigt svar. Ja. Godt. Jeg kan se, at redaktøren begynder at kigge på sådan en bekymrende måde omkring det her lille quiz, at det lader vi bare lige stå. I kan gætte løs dernede af. Orange, Greenback, et PV 5150, eller Ken Hammers Engel 4-toller. Jeg siger det til sidst i programmet. Så bliver folk hængende. Ja. Fordi det er så spændende. Godt så. Altså, min elskede 50-watter her, den siger sådan her. Og pretty much faktisk det meste af det Sunday Session, I har hørt so far, og tak fordi alle jer, der har skrevet, hold kæft, din grundlyd er fed. Tak, det er en 57'er og en ribbon på et 4-toller ind i ham der, det meste af det. Og det er jo sådan en, nu siger jeg en søren grundlyd, men det er jo bare, altså, det er jo alt det der gode, altså det er god klassisk rocklyd, ikke? Det er bare fedt. Det er godt til mig. Den kan også spille clean, den her. Så går man over i low, så spiller den clean. Det gør jeg også tit. En lille kompressor foran, måske lidt chorus på. Så får man sådan en. Det er okay med det. Men altså, i dag handler det altså om gain, fordi det er det José, han har. Ja, det er det. Han har addet. Den der har mere gain. Nu går jeg ned på ham. Det gør jeg her. Bum. Jeg gider ikke snakke om den her clean-kanal, for den er altså ikke særlig sexet. Ej, den er en lille smule kedelig. Men nu er jeg røget herned. Det der. Ved du, hvad jeg mener med det, Peter? Det er sådan, det er altid det, jeg går efter, når jeg
Altså, jeg kan selvfølgelig er jeg så opmærksom på, hvor meget den responderer i bunden og sådan noget, men det der lille attack der, altså, jeg er jo gammel fanhelen-dreng, ikke? Og jeg har tit talt med Kopper om det, at det er det der... Det der. Ja. Det er det, Marshall kan, synes jeg, som de eneste. Hvad kan man sige? Det bliver high gain, men det bliver en lille smule gammeldags. Og jeg tror ikke, hvis man spiller sådan modern metal, så er det måske for slapt eller for langsomt i bunden. Fordi tit det, der er med det her Marshall, det er sådan lidt langsomt. Så kommer bunden, det kommer sådan valsende efter. Ja, giver det mening, Peter? At bunden det giver er, fuldstændig mening. Og så der attacket, den kombination, det er fedt. Og I kan godt høre, den er lidt mere hissig end den her. Så det vil sige til for eksempel mit Guilty Pleasures album, det er ham her. Og så havde jeg en lille bitte smule fos foran, som var sådan en lille mærkelig boks, der en, der hedder Peter Kosek, ude fra Rødovre, har bygget til mig. Den lavede næsten ingenting, men den gav bare lige en lille smule mere gain, fordi, hvad kan man sige, til sådan noget porno-lead. Altså... At den er der næsten, men vi mangler, den manglede lige lidt mere sustain, bare lige en lille bitte smule. Og der kunne Peter lige sådan, prøv den her. Det var sådan en Getting Tighter for os. Ja, det var det. Det var det. Den var tænkt til vores Glenn Hughes-tur. Ja. Men endte med at blive en stor del af min lyd på Guilty Pleasures-pladen. Men det er altså den der. Med den der. Mm-hmm. Og den her. Og den der. Ikke mindst. Yeah. Så, nu skal vi så prøve at dykke ned i José-maskinen, fordi det er jo det, der er så fedt med Peters meget fremragende. Jeg vil lige skynde mig at sige, den har ikke været ude ved Peters siden. Og det er jo ellers en... Kan man ikke sige det, Peter? Når man ligesom går i gang med sådan noget, så kan der godt komme sådan en... Satans, den er for... Den klikker for meget i knappen. Ja, nogle gange så får man også sådan lidt idéer med det. Man bliver inspireret af det, man hører, som er blevet forandret, og så finder man ud af, kunne man ikke også gøre det? Og det er jo så ligesom det, som vi faktisk ikke har haft inde i ligningen her. Ja, fordi Peter, han er jo et grundigt menneske, så han har ligesom været i gang med de ting, han ved, det der, det kommer Søren til at brokse over. Så det havde du sådan set på plads. Jeg har ikke været ude med den siden, og eller jeg har kun hentet den og sat den til, og så har jeg ringet til nogle mænd og sagt, that's a keeper. Det er skide godt. Nå, hør nu her. Nu tror jeg på, nu skal vi tæt på, fordi nu bliver det fandme dumt. Alt det modderi, det er altså de to knapper. Og så er der en pull-push her, og så er der puttet et rør mere ind i den. Men nu går vi lige from scratch her. Ind med dig. Og... ned med dig. Nu! Og så selvfølgelig over på dig. Nu er vi herovre, ikke? Godt. Den brighter kanal, den er der. Og den mørke kanal er ude af spillet nu. Men det har Peter lavet i et push-pull. Og det bliver lige basset nok. Når man sådan lige står og spiller clean, kan man sige. Men hvis jeg nu havde en lidt hissig, tynd telecaster, så er det jo fedt, at man lige kan man gøre sådan der og adde det. Ja, og reelt så svarer det til, at du har det her link-kabel, som mange har på deres Marshall-toppe, som så bare er en intern forbindelse her, og på den måde så slipper man for kablet og kan nemt skifte det ind og ud. Det er så fedt. Jeg stod nemlig lige og tænkte over, hvorfor skruer man den ikke bare op og ned? Altså... Men det er jo det, Peter han siger, at det er jo link-kablet, der er push-pull. Det er godt, du kan svare, når jeg ikke kan tænke, fordi det gør det her lidt mere interessant. Så den her push-pull, det er altså kablet. Klik-klik. Og nu står treble lidt højere end bund, og det, så har vi den her lyd. Klassisk clean Marshall, ikke? Så har Peter bygget en mastervolume i den. Hvis jeg nu skruede den helt op... Det prøver vi lige, og så tager vi dem her ned. Nu skruer jeg mastervolumen helt op. Sådan, og skruer lidt op her. Nu har vi det klassiske Marshall-problem, at det bliver bare højt med det samme. Ikke? Det er det der problemet med de her gamle. Det er simpelthen højt allerede nu. Og jeg har ikke engang op på to. Det vil sige, at den kommer jo aldrig op og lave noget, den der preamp der. Fordi, og så kan vi adde lidt bund, ikke? Det lyder fedt, men altså... Nu spiller den sæt med højt, ikke? Det går ikke. Så er det Peter at bygge en mastervolumen, så vi kan gasse lidt ned for det.
er det jo selvfølgelig blevet lavere, ikke? Kan I godt høre. Men altså, nu bliver det skægt, fordi nu kan jeg cranke den her volume op. Nu skruer jeg lige ned for basvolumen, ikke? Og så tager jeg simpelthen den brighte kanal og banker i bund. Og nu nærmer vi os jo den her amp. Kan I høre det? Hvis jeg nu går derover. Så gasser den lidt ned, ikke? Og så går vi over på Rosé her. Vi kan jo blive ved med at dejle, indtil der ikke er mere kamera harddisk plads, men forstår jeg, hvad jeg mener? Nu er vi i samme familie. Det synes jeg i hvert fald godt, man kan mærke, ikke? Det vil sige, bare det mastervolumen, du har puttet i. Nu har vi har nemlig ikke kigget det nye rør ind endnu, vel? Nej, det har vi ikke. Okay. Peter, er der andet, der forvrænger nu end dens oprindelige preamp kredsløb, kan man sige? Det er der ikke, fordi din mastervolumen er inde, det vil sige, du har ikke det der diode-clipping. Alright, så det her, det, hvis du bare byggede, nu siger jeg bare, men en mastervolumen ind i sådan en der, så ville man få det her. Altså, det er den simpleste form for mastervolumen, som der er i spil nu. Ja. Yeah. Og bare der er jeg glad, fordi jeg synes, det her lyder pissegodt, hvis jeg skal være helt ærlig. Andre pick-upper. Så egentlig så er jeg allerede glad. Men nu bliver det sjovt, fordi nu prøver vi lige at blande den her bas. Prøv at høre, hvordan reagerer den. Nu skruer jeg ned for treble drive, ikke? Så tager vi bassen. Så prøver jeg, hvordan man kan grøde bunden. Nu laver du det der Hendrix-mudder. Altså sådan noget. Og så blande din treble drive oveni. Sådan noget der, ikke? Så der er allerede noget JTM45-fest, der begynder at dukke op her, som jeg ikke var klar over. Altså, jeg har slet ikke forstået konceptet med, hvorfor man har en... Hvorfor José vil beholde både treble og bundknappen til det her koncept. Mm. Det ser bare fedt, at hvis jeg vil skabe JTM45-agtige vibes, så kan jeg sgu det. Mm. Ja, fordi alternativet havde jo været, at man kunne slippe for at, hvad kan man sige, bore og ting, og så ved at genbruge knapperne på en anden måde, fordi det havde været nemmere, men så havde man jo ikke haft den fleksibilitet, som man har nu. Nej. Og det er derfor, det er godt at holde fast i ideen på den måde. Det er jo det, og det vil også ændre sig. Det er også en anden ting. Nu sad jeg faktisk her jeg er ude at spille med Sanne lige for tiden, og der er sindssygt meget køretid. Så sad jeg og så mine egne Sunday Sessions, og jeg ville se noget af det allerførste, vi har lavet. Bare lige for at se, hvad vi har gang i. Og det der afsnit, hvor jeg spiller riff, hvor vi snakker om Zeppelin og AC/DC og forskellige sådan arke-riff, der skifter jeg meget guitar, og det er jo sindssygt, så meget tonen ændrer sig, når man tager en tele. Og man tager en SG, og man tager... Altså den måde, jeg sad med headphones på og var sådan en, hold kæft, mand. Der er så meget toneændring, bare ved at skifte guitar, ikke? Mm-hmm. Og der glæder jeg mig til, når jeg skal til at track de første plader med den her, at have det her mulighed for at kunne adde bundforvrængning. Mm-hmm. Ikke bas, men mudder på en telecaster. Det bliver så dejligt. Mm-hmm. Det er fedt. Så går vi... kan I klare det? Ja, Peter er så op og kører over det her. Det er simpelthen bare... Den lyder så sundt. Altså, det... Nu sagde du også til mig, det skal også vide, Peter har gode ører. Du sagde til mig, bare den... Altså, det er en god amp, den her. Du sagde, du skrev til mig, ja, nu har jeg lige skiftet dine lyttere, og hvad skiftede du mere? Jamen, den fik jo simpelthen den store service, og den fik nye rør, og den blev biased, og den fik ændret lytter i strømforsyning, og to kritiske steder der, hvor signalet går igennem. Sådan så, at signalvejen og strømforsyningen er sund, det vil sige, at du får den respons fra din forstærker, som du har, inklusiv det der chugger-chugger og den attack. Og der skrev du til mig, det er altså en utrolig vellydende Marshall, du har der. Så. Det er det, ja. Også det der, så vi var inde på det sidst, men hele det der med, at jeg har jo aldrig vil skifte komponenter i de gamle Marshalls, fordi det har jo en eller anden håbløse tro på vintage tænkt, at nej, jeg må ikke skifte noget som helst. Men det er, som Peter siger, det er ligesom ikke at vil skifte olie på sin bil, ikke? Det kan godt have en karakter, at der er
ikke have mere olie på bilen. Ja. Men det forlænger ikke levetiden af forstærkeren i hvert fald. Plus man kan sige, at jeg har jo ikke skiftet mere, end der var nødvendigt. Så det er bare der, det, som er, hvad kan man sige, en sund service og noget, hvad kan man sige, forebyggende service. Og nu skal så jeg du sige, kan regne med, at den fungerer. Jo. Og nu kommer den igen. Jeg har den direkte fra Billy Sheehan. Name dropping. Han sagde jo, husk nu, at Jimi Hendrix og The Who og AC/DC spillede på spritnye forstærkere og spritnye guitar. Jamen, den der guitarlyd fra 69 med Hendrix, det er den, jeg gerne vil have. Det var en spritny Marshall. Jamen, det er fuldstændig rigtigt. Så husk jo, at du får ikke gammel lyd, bare fordi lortet er gammelt. Nej. Så tak for det, Peter, at du trimmede den op. Mm. Nu går vi over i moddet. Altså, det er benhårde mod, ikke? Det vil sige, jeg bakker lige lidt ned for noget gain igen. Og så adder vi det næste rør, det sidder nemlig her. Ja. Vi er her. Ja. Jeg har ikke bassvolumen op nu, vil jeg lige sige. Det vil sige, nu er den inde, så har den ingen funktion. Og så adder vi det ekstra rør nu. Okay. Det er jo derfor Steve Vai og de der drenge, de har sådan tekst til at løbe rundt og skrue på knapperne. Det klarer Peter og mig selv. Indsøg rør. Så det vil sige, nu har jeg mulighed for at hakke den her op til gain. Og så Peters ekstra rør. Der. Og hak det op til. Jamen altså, det er fantastisk. Jeg synes, den lige skal dernede. Og så synes jeg også, at vi skal blande en lille smule ind af... Jeg vil altså lige sige, når man begynder på sådan noget her, ikke, og gænge så meget op, som vi gør nu, og jeg rammer lige sådan en switcher hernede med lidt buffer i og sådan noget, så skal jeg så vide noget af det der. Det er altså ikke Peters skyld. Det er fordi, at jeg forstærker noget, der er forstærket, og det er indstrålinger. Og haven, ja, der er en hel masse ting. Vi prøvede før, der gik direkte i den, at der forsvandt sådan noget som det der. Så det skal I ikke tænke over. Nu er der vel lige lidt bund på den her. Det er simpelthen kunst. Så vi har fået en clean Marshall til at lave lige så meget gain som ham her nu. Og så er den blevet sindssygt aktiv i EQ'en, efter Peter har været inde og rode med den. Det kan du ikke rigtig svare på, hvorfor, men den var meget passiv i EQ's. Men prøv at høre, hvis jeg drejer på det, mens vi spiller, ikke? Så mange overtoner, kan I høre det? At den har sin helt egen fest, altså. Det er fedt. Det er sådan, altså, ja, allerede nu kunne man sige, jamen, nu kan den jo cover det, de to her kan. Mm. Det er jo fantastisk. Men så havde José jo den sidste ting. Yes. Og det er det der clipping-knald, du snakker om. Ja. Fordi mastervolumen har i virkeligheden to modes, og det er det, som push-pull-funktionen på masterknappen gør. Den skifter mellem, om mastervolumen skal sidde før tonekontrollen, og efter tonekontrollen. Hvis den sidder før tonekontrollen, så har den også nogle dioder, så den klipper signalet. Faktisk lidt ligesom et sted i sådan en 22-10, der har den også nogle dioder. Her der foregår det lidt på en anden måde, men det gør jo også, at man får en anden karakteristik og en anden klang. Så det kan jeg måske lige høre lidt om. Ja, jeg havde nemlig tænkt, fordi i kælderen sidder Peter og jeg og griner, eller griner, det hedder sådan. Vi sidder og flipper over, om vi skulle have haft en Silver Jubilee i dag. Fordi jeg tænkte jo ligesom, at Marshall må da for fanden have ringet til José og sagt, hvad? What's going on, brother? Men det tror jeg allerede, de gør her. Jamen, det gør de. Fordi
som du helt rigtigt siger, Peter, så er der jo en gain der, og så er der en volumen der, men der er også en volumen her. Ja. Og jeg fandt ud af, at den ændrer sindssygt meget karakter, hvis jeg hakker den der helt op. Det vil sige, så presser jeg yderligt den der. Ja. Og det har rigtig meget at sige. Og jeg bilder mig ind, at det har lidt med det der bias, eller nu siger bias, det der clipping. Den der sådan lidt, der kommer sådan noget hissig fin. Jeg tror faktisk, det er nemmere, at jeg viser det, inden jeg står og snakker. Så skal jeg se, om man gør, som jeg husker. Altså, hvis jeg nu... gainer her, ikke? Og volume der. Hvis jeg så presser den volume der endnu mere... Jeg ved ikke, om det giver mening derude, men jeg synes, der kommer sådan noget helt højt hissigt. Nu går jeg altså ind og presser den her endnu mere, ikke? Mm. Og det er lidt den føling, jeg har, hvis jeg går... Nu går vi over på José. Du spiller lidt højere. Og vil lige sige... Der. Nu trækker jeg det her clipping-system ind og giver lidt mere volumen, for den tager lidt volumen. Men ja, det har også en forklaring, det kan Peter gøre efter. Mm. Så nu er vi herop. Nu begynder der at komme sådan lidt Pantera. Hvis jeg går tilbage igen og skubber den ind, så er det der. Hov. Og klippet. Jeg bliver mere skubbet af det. Mm, ja, det gør. Og får noget af det der lidt hurtige top, ikke? Kan det passe, du har sagt, at tanken var også at få den til at gaine mere, men spille lavere? Ja, det er noget med, at den begynder at forvrænge tidligere, fordi det der, de gør, det er simpelthen, at de begrænser, hvor meget signal, der kan komme igennem, og hvis det overstiger i det her tilfælde 20 volt, jamen så bliver det på 20, selvom signalet måske gerne ville have været kraftigere. Så det er derfor, at det ligesom kommer i gang tidligere, end hvis man har den anden master mode. Så det er det, der gør, at klangen er anderledes, og samtidig så i og med, at den mastervolumen ligger meget tæt på tonkontrollen, så ændrer det lidt på den måde, tonkontrollen kommer til at arbejde på. Det er derfor, det er sådan lidt, ja, lidt interaktivt, som det hedder på pænt dansk. Og det gør jo, at jeg lige pludselig har næsten 4 gain steps i en top. Det er jo skønt. Altså det vil sige, at vi kan gå ned på... Skal jeg lige finde rundt i det her, ikke? Vi kan gå ned på det, der hedder Clean Marshall. Det var da vi startede, ikke? Det skal være Clean Marshall. Fuldstændig Clean Marshall. Som i. Det er så mere volumen, ikke? Det er så clean. Så kan vi bagge ned på mastervolumen. Hak op for den der. Så har vi første step. Så er der ved Peters rør. Det er næste step. Og så er der ved clipping. Og presser det hele lidt mere. Så er vi altså på. Og det er her, jeg tror, at hvis vi siger... Hvis jeg nu spiller... Altså, synes jeg kan begynde at kende den der 80'er-lyd. Mm. Altså, ikke 70'er, tidlig 80'er-rock, men der, hvor det bliver til... Altså, hvad fanden skal jeg sige? Altså, der, hvor det bliver til Motley Crue. Altså. Nok lidt mere mellemtone, måske. Og det er jo stadig ikke super hysterisk gain, men det kan man jo så. Man kan jo bare hakke dem alle sammen op, ikke? Det er lidt sjovt, det der. Jeg skal have dykket i bund, og det er... Den er altså ikke helt gennemsigtig, den her. Nej, det er den ikke. Den gør en lille smule impedansen. Peter har lovet mig at på et eller andet tidspunkt at kigge lidt på det. Så man kan jo selvfølgelig sige, når man så har fundet ud af, hvilken aim det er, man vil spille på, så kunne man jo måske bare lige prøve at gå direkte og se, hvad så. Mm.
Yes. Så man kan sige, at mit projekt er meget vellykket, Peter. Det er godt. Det er sådan en af de der... det er lykkedes. Jeg ved ikke, om Peter stadig har et fast arbejde, men hvis nu I var interesseret i at få moddet det her på en af jeres gamle toppe, så har Peter sådan forsigtigt åbnet op for den slags. Yeah. Han har jo egentlig ikke tid, men til gengæld så er han lidt en nørd, ligesom mig. Ja, yeah. Og det skal der være tid til. Det skal der være tid til. Jamen, det er godt. Det er en del af ens mentale sundhed. Sådan. Mental sundhed er at lodde og nørde og læse diagrammer for Peter Kossik. For nogen. Peter, hvor kan man finde dig henne? Du har jo ikke hjemmesider. Jeg har ikke hjemmesider, men jeg har jo en side på Facebook, der hedder Kossik FX. Og også Instagram under Kossik FX. Og der kan man altid smide en kommentar og stille spørgsmål og komme i kontakt med mig. Og det kan jeg stærkt anbefale. Han har reddet mange af os med dimser og stumper og mods. Tusind tak, Peter. Det var dejligt at lige komme herned i kælderen igen. Jeg har været lidt ude af studiet i lang tid, fordi jeg er på tur med Sanne Salomonsen. Og der handler det om mange akkorder og Morten Kjærsås sneakers riff og Mikkel Norsøs solo. Og sådan. Så jeg har været et lidt andet sted i lang tid, men det har været fedt lige at komme herned. Nu skal jeg så i gang på mandag med at indspille Artillery's næste album. Mm. Så bliver det jo spændende, om vi skal have Marshall Rosé moddet i spillet, eller hvordan vi gør. Ja, hey, tusind tak, fordi at I kiggede med. Det er jo så dejligt, at vi stadigvæk er i gang med det her Sunday Sessions. Det er kun fedt at se, I kommenterer, og hvor er det stort, at vi kan se, at subscribe-tallene inde på spilmusik.dk nu, de stiger. Og jeg kan kun sige, fortsat god søndag. Skriv i kommentarfeltet, hvis I har nogle specifikke spørgsmål til det her. Peter har lovet lige at følge med, og vil gerne svare yderligere. Og jeg skal prøve at se, om jeg kan nå at følge med. Det kan man jo sidde og gøre i en turbus. Og Pau er også god til lige at kommentere på noget, hvis der er noget. Kan I have det godt? Vi ses! God søndag! Tak for nu! Fedt! Konge, det klipping der, hva'? Det er Max Gein. Kæft, det er et hit. Fedt. Sådan. Det her, det er rulleteksterne. Vi glemte jo lige at afsløre, om det var et orange cap, jeg spiller over. Om det er et greenback Marshall. Om det er et 5150 PV. Eller om det er Ken Hammers engel. Hvad tror du, Peter? Ved du det? Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Jeg tænker, måske den sidste. Altså Hammers engel, ja. Vi havde sådan et shout-out hernede, hvor vi prøvede kabinetter. Der var Pau ikke med. Det tror jeg desværre, vi er nødt til lige at gøre om, fordi det er ret vildt, det der med, når man begynder at høre på kabinetter. Selvfølgelig, selve enheden har jo meget at sige, ikke? Men de der skide enkelkabinetter, de lyder eddermame godt. Altså, de kom helt bag på mig, hvor... Altså, det er så sundt og så dyrt. Og er lavet af sådan noget birkefiner på den tykkelse her, så det står jo. Altså, det jeg kan godt forstå det, at engel er så populært. Det er tysk, og det virker. Men det er ikke det, vi runder i dag. Det er heller ikke et Marshall med gamle greenbacks. Nu skal du ikke falde her, Pau. Det er heller ikke
et PV 5150. Det er mit orange cap as usual. Og hvorfor vælger jeg altid det skide orange cap der? Af dem, jeg har lige i huset lige nu, der er det det, der på en eller anden måde er sundest. Og jeg ved, der sidder vintage 30'er i det. Nu har jeg lige været ude og score det her fra Mika Vandborg, fordi det skal han ikke bruge mere. Så nu skal jeg til at lege med det. Men jeg tror altså, jeg skal snakke med Ken Hammer, fordi de der engel caps der, de lyder godt. Skal vi ikke aftale, at vi laver et cabinet shout-out, Pau? Han gør sådan her.